sammen og velkommen til den her video. Jeg hedder Maja, jeg er 7 år, og i dag har jeg fået selskab af min lille søster Mille, som er 4 år. Ja. Og vi skal smage på nogle chips fra Kims chipsbal. Og vi har også Mikas og ham her Andersen, tror jeg han hedder. Og så har vi Morten Monster, så jeg tænker egentlig bare, at vi starter med... Jeg tror, den er stærk. Er det ikke det? Den hedder også chili mayo. Så, og vi har også nogle colaer, hvis nu vi skal... Ja, med den her over. Men jeg tænker egentlig bare, at vi starter med Chas og Mikas. Tag en. De er gode. De er okay. Det er nok sådan 5 ud af 10. Så flytter vi lidt på dem. Så. Og så skal vi smage denne her med stik flæsk. Tag lige en. Tager du en? Nej, du skal tage en fra skålen af. Okay, men den smager så godt. Det var ikke lige, som jeg havde forventet. Nej. Jeg synes, de er meget gode. 2 ud af 10. Hvor mange kan vi give dem? Hvad? Og så den sidste. Morten Monster chips med chili mayo. Der har vi fået nogle colaer.